Dekorationsmaler Erik Clausen har i over 50 år beskæftiget sig med restaurering og dekoration, og han mestrer alle de gamle malerteknikker. I denne video viser han, hvordan han laver to forskellige marmoreringer. Jamen det, vi er i gang med nu her, det er en kopi af en gammel barokplade, som er gået i udo, og nu er det blevet lavet en ny, og der skal lægges marmor på, som det var på det originalen. Og herinde ligger der en grå karamarmor i midterfeltet og i kantfeltet hele vejen rundt. Der ligger, kommer til at ligge en mørk sienemarmor. Jeg kan ikke vise prøver på den, for jeg har dem ikke endnu, men de kommer, de er på vej. Men karamarmor i midten skal jeg lave først, fordi den skal være tør, inden jeg kan lægge den anden udenom. Og det starter jeg stort set stille og roligt med, ved at lægge en gang glasur på. Nu den her, den blev lavet originalt for mange år siden. Der blev den lavet i olie, men det bruger vi jo ikke mere. Nu bruger vi jo vandbaserede produkter. Og det, jeg ligger på her, det er en aquadekor, som forhindrer farven i at tørre for hurtigt, sådan jeg kan, vi skal have tid til at arbejde i den. Det skal jo laves hurtigt, hvor det er det. Og hvordan vælger du bundfarven? Jamen det kommer nu. Bundfarven er en brækket hvid farve, en lidt lys grå farve. Og det jeg så gør nu, det er, så lægger jeg så den hvide lasur på, den jeg skal bruge at arbejde i. Og det er både støvlehæl og alt muligt i her. Ja, sådan skal det være. Ja, der fungerer det ikke. Den lægger jeg ud i et rimelig fyldigt lag, fordi jeg skal bruge det materiale til at arbejde videre i. Og det er så bundbehandlingen, der simpelthen også bestemmer bundfarven i selve marmoren. Hvis du nu skulle have lavet en sort marmor, så havde du lavet en sort bund. Ikke nødvendigvis. Det kommer lidt an på, hvor meget dybde der skal være i den. Altså en marmor, altså hvis man skal kopiere en ægte marmor, så skal man selvfølgelig holde sig til, hvordan den ser ud. Men vi bruger også marmor som dekoration. Altså nu kalder vi den her for en karamarmor, fordi den ligner det. Men jeg føjer lidt til alligevel, for at gøre den lidt mere dekorativ. Nu har jeg lagt bundfarven ind, og det her, det er den frontsiden, jeg står ved, og det skal jeg have en overtegn, der løber ned her og lidt over i den anden side. Så den lægger ind med en lille pensel her. For lige at lave lidt sjov i gaden. Lidt dekorativ virkning må det gerne blive. Jeg vil lige lægge ind over her også. Og man må gerne ryste lidt på hånden. Det skal man helst, ja. Fordi det hører sig ligesom... Ja, ryst og ryst. Nu skal man have lidt overdrive, men det er det er med det, man kalder en let hånd og med løs pensel. De elever, jeg har haft, de har lidt problemer med det her, fordi de vil gerne have det til at se ordentligt ud lige fra starten af, men det kan man altså ikke. Man skal lige ind og lave det lidt på den måde her. Og så er det så, jeg skal have fat i min svamp, og den har jeg her. Og den svamp er vigtig? Det er næsten lige så vigtigt som alt muligt andet her i livet. Men det vigtigste, det er faktisk den her. En grævlingehårsfordriver, som er det værktøj, der virkelig gør tingene færdige. Nu går jeg ind og arbejder med det her. Du er lidt rundt i farven her. Og det er så for at, hvad skal man sige, gøre årene lidt mere uskarpe. De må ikke være stå så rent. Nej, de skal dupes ind i, så det ligner et fast materiale. Det kan man sgu da kalde nære bælter. Ja. Vi skal have detaljerne med. Ja, det er en ret stor flade, den her i rundt. Da vi arbejdede i olie i gamle dage, der var det jo virkelig dejligt at stå arbejde med sådan noget, fordi der tog det 3 dage, inden det var tørt. Men i det, man arbejder med i dag, med de her vandpandmaterialer der, det sætter det altså noget hurtigere. Der skal man være lidt mere styr på det. Så kommer så tryllestaven her, som skulle gerne få det hele til at se jævnt og pænt ud. Og det er små cirkelbevægelser, man bruger den i til. Får man lidt, ligesom lidt struktur. Ja, nu må der sgu da ikke. Nej, der har vi et sammenstød. Ja.
Og det er ligesom den, der gør, at man ikke kan se nogen streger nogen steder. Ja, nu får vi sådan den der bløde struktur, som der er i marmoren. Den skal slutbehandles med nogle olielakker, sådan at man kan stadigvæk kan bruge den til det, den skal bruges til. Nemlig et møbelplade. Ja, for selvom det ligner marmor, så er det det ikke. Nej, det er ren bluff. Det er ren bluff, ja. Nu kan man godt, nu skal man lige overveje, skal man gøre mere. Ja, kunne man jo sådan set godt. Jeg tager lige lidt hvidt farver her. Og det er fordi, du synes lige, at du kunne lægge et par lige, over der? Nej, det er bare lige for at løfte fladen lidt op, sådan jeg får lidt mere hvidt ind i den. Ah. Den der struktur, der er i marmoren, den kan jo være meget, meget forskellig. Men den her, den må godt få lidt liv. Så jeg håber, at grevinden, hun bliver glad ved den, når den bliver færdig. For jeg har kun et gammelt fotografi af pladen. Skal jeg lige ind og lege midt med morgen igen her. Jeg tror lige, det er lidt. Man skal være lidt forsigtig med den mørke her, fordi den kan godt tage overhånd, hvis den bliver for tydeligt markeret, så ser den ikke så pæn ud. Så jeg tror. Blød den lidt op der. Sådan. Nu er det sådan mig, der fortolker den her karamarmor her, så jeg kan godt lide, hvis det sådan ligesom dukker en lidt siennafarve op. Det kan man faktisk godt finde i brudene på de gamle marmortyper. Så den kan jeg godt lide. Så den får lige sådan et lidt hjælp her med en finger. Sådan der. Og så, det er en brændt sienna. Det er italiensk siennafarve, og så skal den lige lidt med kosten her. Fordi det giver sådan en fin dekorativ virkning, når den lige kommer ned den der ekstra farve på. Det kan vi godt lide her ude i tårnen. Ja, nu har jeg lagt marmoren i midten her, så fjerner jeg min afdækning. Fordi at der skal så laves en sienna-marmor udenom. Og nu skal det her så have lov at tørre først, og så skal det, når det er så tørt, så kan jeg dække af herinde med tape, og så lægge en anden marmortype udenom, eller siennamarmoren udenom. Og den bliver delt her, og så bliver den delt her, det vil sige her, det bliver et stykke, og den her, det bliver et stykke herover til, og så to stykker igen. Det er ind mod spejlet, det der, hvor I tager nu. Jeg står jo ude ved fronten. Det vi skal i gang med nu, det er at gøre planen færdig. Sidst jeg var herovre på værkstedet, der lavede jeg midterfeltet her i en gård karamarmor. Nu er jeg ved at lægge fire nye fliser på, for det er som sagt en gammel barok model. Og den kræver en lidt tung marmor ude i kanten. Sådan, jeg laver den ikke efter min egen fantasi, men efter den gamle plade. Det jeg så gør nu, jeg lægger lige lidt lasur. Det er faktisk fremgangsmåden er den samme, som den var i. Da jeg lavede den lysmarmor, nu er jeg så bare over i en anden farve.
Og hvad blander man sådan en lasur af? Den er færdig købt. Den er færdig købt? Ja, det er den, fordi den, det er ikke en, jeg selv laver. Man kan godt lave det selv, men det holder sig ikke ret lang tid. Så nu skal vi have noget farve på. Og den er blandet af hvordan? Det er en brændt sienna. Italiensk farve. Som du bare har blandet op i noget lasur? Som er blandet op i lasur, ja. Og nu skal du have et godt lag på, fordi som sagt, jeg skal arbejde lang tid i den, eller ikke lang tid, men jeg skal have sådan, jeg kan arbejde i den. For jeg skal have nogle forskellige farver lagt ind i den. Men hovedfarven, det er siennaen. Brændt sienna. Sådan, det var, den, det var så siennaen. Så skal vi have lagt en... kommer der en brændt umbra i. Der havde vi sammenstød igen. Ja. Og det er for at give lidt dybde i pladen, sådan noget spor. Hvad er det, sådan noget? Det er altså ikke en nøjagtig kopi af en karamarmor her. Det er en, eller en sienemarmor. Det er en dekorationsmarmor. Som man nu lavede den der i 1700-årene, kunne jeg få et ejl. Slutningen af 1800-årene. Undskyld, det er jo 100 år til forskel jo. Men det ligger i den retten der. Og marmortyper, det er jo ikke... Det kan man se på mange af de gamle møbler, mange marmortyper der. Den kære kollega, jeg har haft, der har lavet det, han har faktisk ikke vidst, hvordan marmor så ud. Han har bare fået det fortalt, at han måske set et billede i sort-hvid. Og så har han bare gået i gang. Og det har de fået nogle fantastiske resultater ud af. Og det er mange af dem, kopierer vi jo i dag, fordi de var meget, meget godt lavet. Nu har jeg så farverne i. Nu skal jeg så til at ind og arbejde med svampen her. Og det er sådan lidt af et lotteri, fordi hvor meget skal det have, og hvor meget skal det ikke have. Det er sådan noget, man opdager, når man kommer i gang. Og så opdager man nogle gange, at man er nødt til at lave det om også? Ja, det sker mange gange. Og den her, den er lavet som sagt i en kopi af sådan en sienna-dekoration, og den bliver lavet i lidt forskellige nuancer hele vejen rundt. Det er for at gøre planen lidt mere spændende. Sådan det ikke hugger du af det samme stykke. Så er den på plads. Så skal vi så have den visket lidt ud, så vi kan få noget dybt i den og se, hvordan den ser ud. Og det her, den her fordriver kommer ind igen? Ja, det er et fantastisk stykke værktøj. Den her har jeg haft i nogle 10 år. Men jeg har en herovre. Den fik jeg af min mester, da jeg var elev. Og den er 60 år gammel. Men den fungerer endnu. Og i dag, det koster den omkring 800 kroner eller sådan noget. Så det er noget, man passer på? Det er noget, man passer på, ja. Nu er det jo lidt forskel på at stå og lave sådan noget, når man står og lytter til et eller andet i radioen, og så har et kamera stoppet ned over. Men vi prøver. Ja, så må vi lave den om. Eller laver vi den om, ja. Det jeg prøver på med dekorationen, det er at få den, lade den gå ud ind mod midten på alle stederne, sådan at de danner en rigtig flis. Det var den der, så skal jeg lige have. Det vil jeg godt lige lægge. Det gør jeg så med en gummispartel, hvor jeg kan lige gå ind og lave nogle spor. Det skal bare give være nogle enkelte stykker af dem, sådan der. Det gik så hurtigt, jeg tror ikke, jeg fik det med. Det er bare ærgerligt, ja. Vi kan jo ikke vente på det i flere dage. Vi er nødt til at koncentrere os. Men jeg kan da godt lave en mere, hvis ikke du fik den med. Ja, hvor vil du så sætte den, synes du? Ja, så jeg lige kan ramme det. Jeg kan prøve at gøre den herovre igen. Ja, prøv det. Det er en gummispartel. Ja, den tager vi lige. Den ligger der. Sådan ser det. Ja, må jeg få min svamp? Tak. Ja, værsgo. Sådan der. Og den duber du så bare lidt ind ud? Ja, den bliver tværet lidt ud. Den må ikke være ret tydelig. Jeg har nogle enkle spor af den. Og så vil jeg godt have lidt af den hvide væk. Jeg har lige fået lidt for meget hvidt i, synes jeg. Og der vil jeg så lige gå ind og dupe lidt brændt umbra ind her. Så man kan godt gå ind og ændre på det? Hele tiden. Det er lang tid, det er godt. Så vil jeg lige have lagt en lille mørk stribe ind her. Ja,
Men var det sådan, at man marmorerede i gamle dage, fordi man ikke havde råd til marmor, eller var det bare, fordi det var nemmere? Jamen, det er ikke bare i Danmark, man har brugt meget marmorering. I Italien og Frankrig og har jeg set marmoreringer i kirker og alle mulige steder, hvor man har skabt marmorsøjler på bygget op af træ og sandsten, når man har lavet om til marmor. Så marmorkirken i København er jo bygget af en norsk Gellebæk marmor. Men da det så gik vi jo byggeriet jo i stort, så skulle det i gang igen 150 år senere, så var der ikke mere Gellebæk marmor i Norge, så er hun det ser bygget op i sandsten, og så marmorerer det. Det er det, maleren de har levet af altid. Svindel og humbug. Sådan. Jeg tror ikke, jeg vil gøre mere ved den. Og dog, den kan godt lide bæren. Den overtegner ud her. Så er der ikke mere. Skal jeg tage tapen af? Vil du se det? Eller? Ja, vi kan lige prøve at se, hvordan det så ser ud. Sådan det så ser ud. Fordi så, overgangen. Ja, det bliver så. Det bliver så sådan, at nu er der jo en glansforskel på de to og farve på de her to, men det er fordi de er lige lavet nu, så når det tørrer op, så bliver det mørkere. Her mellem de to kanter her, der skal der strækkes en meget tynd stafering. Meget, meget tynd stafering. Man kan godt lave den som en nedlagt not, det vil sige maleren. Lidt mørk på den ene side og lidt lysere på den anden, så man får en skyggevirkning. Men det var der ikke på originalen, så jeg ved ikke, det skal jeg lige overveje at lave en prøve på. Så nu skal den bare have lov at tørre, så skal den lakeres to gange med en tonkinglak. Og det er en knaldhård lak, så den kan holde i mange, mange år. Og hvad er det så, du har gang i herovre? Ja, det er så bageren op på Jarl Hede. Hans krans, bagekringen, den faldt ned for år tilbage og gik i to stykker. Så den her, en af snedkerne inde på håndværkermuseet, han har lige lappet den sammen for mig, for det var et ret spændende, specielt job. Og nu er den så bundbehandlet og klar til at forgylde. Det vil sige, det bliver han jo ikke, fordi det her bager nu på landet skal ikke råd til. Så han, den bliver så malet rød ind i kronen her, og udvendigt bliver den så malet gul. Og ovenpå den gule her, der bliver der lagt en gammeldags forgyldning. Det lyder lidt ondt, men det er faktisk guldstøv af kunstmateriale selvfølgelig, som bliver rørt op også i tonkinglak, og så bliver lagt tyndt ind over. Og så når det er tørt, så bliver det slimet lidt, og så bliver det lakeret igen. Så det kommer det at se sådan lidt faldfærdigt ud. Men nogenlunde som den prøve, du har lavet der? Ja, den er knap så meget guldeffekt. Ja. Knap så meget, jeg skal lige have noget stål ud, sådan at den bliver lidt. Så det vil sige, at kronen og kringlen kommer så til at sidde sammen, og de bliver ja, samme gulde overflade? Den bliver så boltet på her. Og så er den klar til at hænge op uden for bagerforretningen. Et meget fint symbol, de har bagerne, det vil jeg sige. Det er, og den er rigtig godt lavet, den her. Om den er lavet af den lokale smed, det kan jeg ikke svare dig på, men nu er den i hvert fald reddet for eftertiden. Nu skal den bare op og hænge igen. Ja, nu er jeg så ved at lægge den sidste lak på. Det vil sige, at det er ikke den sidste lak, det er første gang lak. En meget stærk lak. Det er en tonking lak. Og normalt så skulle den have været tyndt lidt op her til første gang, når man lakerer med den. Men jeg bruger så det med at sætte lakken i varmt vand i stedet for, fordi så undgår jeg den der afdampning fra terpentinen. Og det giver faktisk, at lakken den sætter sig ret hurtigt. Men nu er den i hvert fald lagt på, og når den så er tør, så skal den have en fin slipning og en aftørring, og så skal den have en gang lagt mere. Så kan man så vælge over på det, hvor alt afhænger med, hvor nu står den i højglans. Det, der sker, når den tør op, det er, den dæmmer ned omkring glans 80. Og så skal man så vurdere det med at slippe den ned, og så polere den op igen i noget voks, så man får den der almindelig brugsting, der omkring glans 50. Men ideen i at lægge tonkinglakken, det er, at det er en fantastisk hård lak, og den er fabelagtig, den slags ting her. Så den har den lige så fået det første strøg med i dag. Og så er der lagt en stafering på, for lige at dele felterne op, så man bare får markeret den. Det kan man altid diskutere, om den skal være der eller ej, men jeg har så valgt at gøre det, fordi det er der på den gamle plade, så den skal se sådan ud. Det, der så skal ske, som sagt, det er tørring i en 3 døgn, og så efter det,
Så skal den slibes, lakeres igen, og så muligvis poleres. Men så er der også noget, så er den også så stærk, at man kan cykle hen over den, uden at det kan ses. Så det er det slutter med. Sådan.